Nu er jeg nået til andet trin i nød- og evakueringsmodulet i oprettelse af en ny plan. Jeg er nået til at skulle sætte en hjertestarter på, og her skal jeg faktisk bare tage og finde den bygning, jeg arbejder med, som jeg kan se hernede i hjørnet. Jeg arbejder på bygning 424, første sal. Så går jeg ned og finder den nærmeste hjertestarter. Jeg kan zoome lidt ind, så kommer også numrene på bygningerne. Og her er min bygning, og derfor trykker jeg på nærmeste hjertestarter. Så er den valgt, og man kan se, at den bliver rød. Jeg har lidt flere muligheder på den her side. Oppe her til venstre, der kan jeg vælge mellem forskellige visninger af mit kort. For eksempel den nederste er en fotografisk afbildning af kortet. Og jeg kan hoppe tilbage igen til den, der hedder OpenStreetMap. Jeg kan zoome ind og ud på hjulet på min mus. Sådan der. Og jeg kan trække rundt på kortet ved at klikke med min mus og hive kortet afsted. Hvis jeg synes det er lettere, kan jeg også bruge pilene her til at manøvrere rundt og zoome ud her. Heroppe kan jeg se, hvor langt jeg har nået fra forside til hjertestarter, og her hvor mange trin jeg har tilbage. Men jeg trykker næste for at komme til næste trin i udarbejdelse af en nød- og evakueringsplan.